mangel akut et par medarbejdere her i denne sommersæson. Og jeg fik kigget mig lidt omkring og så, at Nordfyns Kommunes Jobcenter havde lavet noget straksrekruttering. Og så prøvede jeg at henvende mig for at se, om det var en mulighed for, at vi kunne komme i gang med det. Og det var en mulighed, også selvfølgelig på Skype. Og det har gået helt fantastisk. Det har kørt lige efter en snor. Det har været hurtigt, det har været nemt. Det med straksrekrutteringen på Skype, det er rigtig godt, fordi da jeg blev kontaktet og blev interviewet af Hans fra genbrugspladsen her, der gik der jo ikke andet par timer, så var jeg jo sådan set ansat. Fremadrettet, hvis vi bruger straksrekruttering eller videomøder, så skal vi selvfølgelig også have til os noget med, men nu skulle det gå lidt stærkt her. Har det nu været ud i en virksomhed, hvor jeg skulle sætte over for en chef, så har der nok gået måske en lille uges tid. Ikke? Og så falder tålmodigheden der. Det her, det kan jo både være en både-og-løsning. Det er ikke kun enten eller, men både-og. Og der ser jeg rigtig store muligheder i, at det er en rigtig snil og en rigtig fornuftig måde at gøre det på. Så jo, det er altid.